Ja, vi er kommet lidt sent i gang med julekortene i år. Ja, og så tænkte vi, hvad skal vi dog gøre, Margrethe? Men så fik vi en idé. Vi har snydt lidt. Ja, så, ja, kan du sidde der, lille Nisse Frans? Så, og så kan du sidde der, lille Nisse Frans. Vi skal nok nå det. Bare roligt.